Vi står på højskolekollegiet lige nu, og lad os hoppe ind og se, hvordan et af værelserne ser ud. Første værelse her, det er Joe og Kat. Lad os se, hvordan de bor herinde. Jeg tror, de har ryddet op i dagens anledning. Meget flot lysindfald. Det her, det er sådan en meget standard værelse på højskolekollegiet. Der er 2 senge. Så har vi et lille skrivebord her. Det her, det er ikke en del af det normale interiør. Det er noget, de selv har haft med. Vi har simpelthen rivaler boende på samme værelse til København og GF. Jeg tror, det er lykkedes at få et godt roomie-par ud af det alligevel. Der er udgang til egen altan. Og solskin i dagens anledning. Spotter lige lynhurtigt herover. Værelse ved siden af. Meget glad for iced tea. What up? Ja, og er man en af de heldige, så kan man jo få et værelse i højskolekollegiet med kig til hav. Det har de her ikke. Nej. Yes. Og på alle værelser, der er også et par opslagstavler, så man kan jo tage lidt med hjemmefra, man kan pynte med, eller også så kan man bare sætte en hel masse billeder op af sine nye højskolevenner. Badeværelset simpelt, men godt. Der er, hvad man skal bruge. Og igen her, der har pigerne været virkelig smarte og tage sådan nogle hyldeholdere med her, hvor man lige sådan kan putte lidt ekstra i, hvis man har meget lir til sit badeværelse. Og ellers så har vi sådan en håndklædetør her, vi har en lille hylde. Det kan være en fordel at tage en plante med, der er fake, når den skal stå uden sollys. Sidste del her af værelset, det er indbygget skab, I også får med. Og der er dejligt stort og rummeligt. Yes, jeg har ikke lige set herinde før, hvordan det ser ud. Det så heldigvis pænt ud. Masser af god plads, og herover der er plads til, der kan hænge bøjler også. Nu skal vi ned i en af de 3 huse, vi har her på højskolen. Det er Lærken, vi skal ned til. Så kom med. Ja, og lige hernede, der har vi det første af de 3 huse, hvor der også bor elever her på højskolen. Og det ligger lige hernede. Der er en hel masse elevværelser derinde. Der er sådan et lille fællesområde med sådan noget tekøkken. Der bor en masse elever, og der er både tomandsværelser, der er eneværelser, og så tror jeg faktisk også, der er et tremandsværelse dernede. Det er i hvert fald det, vi kalder Glinten. Hvis du ikke tilmelder dig inden 18. maj, så ender man sgu i cykelskuret. Lige herinde, der har vi hus nummer 2. Det er det, der hedder Smogen, kalder vi det. Og det er fordi Smogenvej ligger lige herude. Fuldstændig ligesom Glinten. Der er også sådan et lille tekøkkenområde, og så er der også sådan et sofa-hygge-lounge-område. Der er både et 4-mandsværelse, og ellers så er der 2-mandsværelser derinde. Og nu er vi så nået til det sidste hus, der hedder Lærken. Og det er her, vi skal se det næste værelse. Okay. Kom indenfor. Yes. Første værelse i Lærken her. Lidt anderledes opsætning, end vi har i højskolekollegiet, men vi kører stadig med de 2 senge, men her der har vi 2 lidt mindre skrivebord, et til hver. Og de her små sådan, skabsarrangementer på væggene, hvor man kan se heroppe faktisk diverse snacks er gode at placere heroppe tæt på sengen. Der er friske dadler, så har vi V6 tyggegummi, det ved man aldrig, hvornår man får brug for. Altid lige en ekstra max i nødstilfælde, og så en plade mørk chokolade, 72% fra Rema. Yes, der er også snacks herovre. Popcorn. Her, der har vi også god skabsplads. Lad os lige se, hvordan det ser ud herinde. Der er ligesom sådan nogle rum her til hver, og så får hver også en lille plads, hvor man kan hænge nogle bøjler. Lidt nyere hernede i Lærken, og det kan man også se her på badeværelset, virkelig fint. De har selv haft sådan en lille sag her med til alt deres ekstra opbevaring. Og jeg tror faktisk også, lad os lige tjekke. Jeg tror, det er også en kunstig plante, de har valgt at gå med her. Så det må være dagens råd, det er, vil du have en plante på badeværelset, så skal den være kunstig. Nu har vi set et par bud på pigeværelser her på skolen. Der var en grund til, at jeg ikke viste nogle drengeværelser, men de findes derude rundt omkring på skolen. Hvis du vil se mere til livet på højskolen og alle mulige andre gode ting, der sker her, så hop ind og følg os på TikTok eller Instagram. Vi ses.